Diablo. Hele Sydfyns Radio. Intet morgenbord uden en ny dag på Diablo. Siden efterårsferien har kursisterne på VUC i Fyn Svendborg arbejdet med FN's verdensmål. Og det arbejde kulminerer her i morgen blandt andet med en udstilling og en tegneevent på Naturama. Nu har jeg fået besøg i studiet af en frivillig i foreningen Kulturhjælp. Det er dig, Håkon Zetterberg. Godmorgen og velkommen til. Ja, god formiddag. Godmorgen. Tak skal du have. Siden efterårsferien har jeg været i gang over på VUC 2 dage om ugen med fokus på FN's verdensmål og især det her ambitiøse mål nummer 10, ikke? Det er sandt. Vi har taget fat i verdensmål nummer 10, som handler om at skabe mindre ulighed. Og det vi har gjort, det er, at vi har lavet nogle tekstilflag, som vi har taget med på skolen. Jeg kan lige sige til den, der lytter med på radioen, at nu viser du det frem, og det hedder et Mandela-flag, ikke? Ja, det har vi valgt at kalde det, for at folk har en fornemmelse af, hvad det handler om. I virkeligheden så er det en sort-hvid skabelon, som man kan sidde og fylde ud med farver, og man kan sidde og finde roen og lave en fremstrålende mandala, hvis det er det, man har brug for, for eksempel et afbræk for hverdagen. Men vi har også lavet, at alle kunne komme til, så hvis man har brug for at tegne sit favoritmotiv på selve flaget her, så gør man det. Eller man kan bare komme og skrive sit navn eller sit yndlingscitat, der er sådan set frit. Ja. Og du har også det her, fordi den, du viser frem nu, det er jo altså sådan en sort-hvid, kan man sige, skabelon, men så er du også et af de værker, som er blevet lavet på VUC med, hvor jeg skal løbe over for, at kursisterne har foldet sig ud. Der er masser af farver. Og så kan man altså, udover at der er et flot motiv, så kan man også se, der er skrevet, jeg ved ikke, om du kan læse det, det er både det lige kinesisk, japansk, måske også noget koreansk, der er også noget arabisk, kan jeg se. Og koblingen til det 10. verdensmål hos FN, som jo altså handler om en verden med mindre ulighed. Hvad er den? Altså, koblingen er jo, at vi ligesom regnorm hver eneste dag har siddet og lavet et lille stykke arbejde. Regnorm sørger for, at der er luft i jorden. Vi har lidt hver dag sørget for, at der er lidt mindre ulighed. Og som du siger, så tror jeg, der er mindst 5 alfabeter på det her flag, ikke også? Så det har alle har kunne komme til. Ja. Og det er der også mulighed for i morgen. Det er klokken 12 på Naturama. Hør mere om, hvad der sker lige om et øjeblik. Inden der er noget, vi godt kunne bruge lidt mere af her i weekenden. Det tegner du ikke til det, desværre. Nemlig solskin. Her er det Aura, der leverer. Klokken er 9:09. Her til morgen har jeg besøg i studiet af Håkon Zetterberg, der er frivillig i foreningen Kulturhjælp. Og det handler om altså, at i morgen Naturama har besøg. Det handler om udstillingen med tegninger trykt på tekstil, og det foregår altså sammen med blandet Håkon og så også nogle af VUC's elever. Udstillingen hedder Sammenhængskraft, og det er jo en fantastisk bygning, I skal være i, ikke? Det er korrekt. Vi har fået lov til at være i Naturamas nye Soundscape-teater, hvor der er 8 store projektorer, som kaster informationsmateriale op om verdensmålene, men også er det kunstværker, vi har arbejdet med, så man bliver simpelthen helt omfattet, hele udstillingen. Og der er også selve print, som vi har lavet på workshoppen på VUC, som hænger inde i midten af rummet. Ja. Og hvis man ikke lige kan se det for sig, så er det jo altså den gamle Naturama-bygning, de har genindrettet. Men så er det jo altså også, at det skal være sådan et kreativt minefelt, fordi der kommer også altså inspiration, ikke? Det er rigtigt. Vi har næsten 10 musikere, som kommer og spiller live i morgen. Vi har Bush fra Afrika, som har arbejdet professionelt med musik i 25 år, som spiller sammen med mig selv og Benjamin Follerup. Så kommer der Saskia og Hjalte fra Svendborg, og så har vi Radi fra Letland, som også giver gas. Og ideen er jo så, at det er, mens man sidder og er i gang med at kreativt, så skal det være med til at forme stemningen, ikke? Det er fuldstændig rigtigt. Det at sidde og lytte til levende musik, det er for mange en rigtig god inspirationskilde til at få gang i at tegne et eller andet, eller også bare sidde og nyde øjeblikket. Ja. Nu har vi fortalt om de 8 projektorer, og det er jo sådan rigtig, rigtig spændende rum at arbejde i. Hvordan kommer I til at udsmykke det? Det, der sker, det er, at når vi har lavet de her workshops i morgen, der er både en kl. 12 og der er en kl. 14, og jeg skal lige helt sige, at alle fra 0 til 17 år kan komme gratis ind på Naturama, det kan de altid, og hvis man er voksen, så er det selvfølgelig en normal pris, men det, der sker, det er, når vi er færdige med at lave kunstværkerne, så kommer de op og hænge på den her særudstilling, som du nævnte før, der hedder... Sammenhængskraft, jeg glemte det lige. Undskyld, sammenhængskraft eller power of connection. Altså værkerne kommer op og hænger og bliver en del af særudstillingen helt frem til den 8. marts. Og lige med kan du høre mere om, hvordan du kan være med i projektet her i morgen. Inden da er der god musik fra AJ Mitchell. Her til morgen handler det om eventen og udstillingen Sammenhængskraft. Det er i morgen fra kl. 12 på Naturama i Svendborg. Jeg besøger studiet af Håkon Zetterberg, der er frivillig i foreningen
kulturhjælp. Og hvad laver I egentlig i det samarbejde? Jamen, foreningen opstod for et par år siden, hvor vi satte os ned sammen med nogle kursister på Lære Dansk, som på det tidspunkt boede nede på Svendborg Kaj. Og det vi laver, det er, at vi tager ud til folk og prøver at få dem til at udtrykke sig på kunst, via kunst, ikke også? Og det er det, der er vores mål, det er, at vi skal arbejde med verdensmål via kunst. Ja. Og jeg tænker, det er vel også interessant at arbejde, fordi nye medlemmer af samfundet, der måske har det svært, har sproglige udfordringer, måske svært ved at helt forstå, hvordan det fungerer. Når man så taler musik eller andre kunst, altså udtryksformer, så er vi lige pludselig i samme båd igen, ikke? Lige præcis. Der er sgu lidt fest over det, når vi arbejder med kunst, og det er bare noget, som giver noget motivation og noget lyst til at arbejde, det der var ingen tvivl om. Ja. Og det er et arbejde, I fortsætter med, men det er jo ikke gratis at lave den slags? Nej, vi har været så heldige, at vi i det første forløb nede på Lære Dansk var heldige at få fondsmidler fra Tuborgfonden, og vi søger selvfølgelig fondsmidler til den forløb, der lige har været på VUC igen. Ja. Men det er altså i morgen, at kombinationen er, kan man sige, et halvt års arbejde med FN's verdensmål på VUC i Fyn i Svendborg. Det er på Naturama, det er både kl. 12 og 14, og der bliver altså mulighed for at se nogle af værkerne, men også selv udfolde sig. Det er fuldstændig rigtigt, og vi venter på jer nede på Naturama, nede i Soundscape Teateret, både os og Naturama, vi glæder os til at se jer. Og det er altså alle under 17 år, der har gratis entré, så det er bare at komme og være med, og for de voksne her, de er selvfølgelig også velkomne. Jeg vil gerne lov at sige tusind tak, fordi du kom og fortalte mere, og så ønsker jeg en rigtig dejlig event i morgen. Vær så god, ja. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.